Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Hvordan plejer du at holde forfest? Jeg plejer altså at sidde sammen med en veninde eller to og drikke noget rødvin eller nogle øl. Jeg plejer bare at mødes med nogle venner og veninder, og så mødes hjemme hos en, og så tage byen bag. Hvad vil du så sige til at komme til en forfest med 10.000 andre, til en forfest, hvor du må råbe og skrige lige så tosset du vil? Det lyder bare, som om det kunne være meget sjovt. Det har jeg egentlig aldrig prøvet før, men det lyder da, som om det kunne være lidt sjovt. Hvor foregår det henne? Girl, she on me jock, huh? Now stop when we in spot. Booty moving weight like she on the block.